Christian. God dag og velkommen til Monko TV. Det er tirsdag aften nu, og jeg har spillet GTA hver dag i 17 dage, så hvorfor ikke nu? Klokken er 20:09, så hvis jeg skal spille i dag, så skal det være nu. Jeg mangler faktisk 10 minutter af en film på Netflix. Den her IO handler om, at en planeten af jorden mister et eller andet, atmosfære et eller andet. Ja, det ved jeg ikke, hvad det er for noget, men det er ikke noget om det, jeg gør nu. Det er det her GTA. Jeg stiller lige sådan en kamera midlertidigt. Og jeg vil lige plukke noget strøm i. Yes, jeg har faktisk kun én bil i garagen. Jeg er faktisk lidt tør for biler, men det skal jeg beklare, når der går sådan en hel dag, hvor jeg bare sælger. Yes, jeg tror faktisk, den er sådan rimelig lige. Det vil bare begynde at stå sådan mere og mere mærkeligt til tid her. Yes. Faktisk en lille smule op. Man skal kunne se livet her, mit liv. Og teksten deroppe. Men den står bare sådan noget mærkeligt efterhånden, den står længere væk. Normalt står den sådan helt tæt på her. Yes, jeg ved ikke, hvad der er sket hele tiden. Men jeg bliver nødt til at hele skærmen med, men det her, jeg har ikke startet op endnu, men lad os lige inden, der kommer for mange. Hvis der er nogen, der skal spille, gå lige ud. Jeg har ikke startet op som ven, så jeg godt lave en... En GTA 5 online server kun for venner. Det har jeg ikke tænkt mig at blive ved med at spille sådan. Jeg spiller med et public server, det skal jeg også. Jeg kan ikke sign på CEO. Men det forstår jeg ikke. Jeg har set nogen, de kan godt sign på CEO. Når jeg spiller på et lukket server, det ser jeg, der er mange, der gør. De signer sig ind som præsident, der er en mulighed. Men det er måske kun mig, der ikke kan gøre det. Fordi det er mig, der hoster. Jeg har skruet lidt ned på varmen. Nu har jeg stået på 4. Nu har jeg sat ned på 3,5. Hvor den står. Der er vist heller ikke så koldt ude for mere. Closed friends. Sådan der. Og lyden op. 84. Jeg er lidt træt. I aften, der er det klart. Jeg har uploadet 202. GTA videoer. Nej, det er noget sludder. Jeg siger 402. Yes, min græs er tom. Tænk mig simpelthen at stjæle nogle biler, men det, det kan jeg heller ikke gøre det værre, fordi når jeg bare ligger til Netflix og sender en bil i gang med dem, så går der jo hurtigt 10 timer, så jeg kan jo ikke hver dag gå ind og hele tiden stjæle. Det er ikke sikkert. Jeg kan ikke tænke mig at spille det her hver dag. Det bliver sådan for meget. Yes, jeg ved ikke, hvad jeg lavede nu. Jeg skulle bare åbne min mobil, fordi jeg er ikke færdig med at stille. Jeg er ikke færdig med at stille skærmen her. Nej, mit videokamera. Jeg ved ikke, hvorfor den står så underligt nu. Den kan snart ikke stå længere væk. Yes, må jeg lige åbne mine penge. Måske fordi den skal en lille anelse lille op her. Det tror jeg faktisk ikke, den skal, nej. Næh, jeg skal lige se mine penge. Kan man se mine penge, så kan man også se mit wanted. Nej, det kan man ikke engang. Jeg ved ikke, hvorfor den står så mærkeligt nu. Jamen, jeg kan også se, at den er skæv i toppen. Jeg prøver lige at rette den anden vej her, så. Yes, nu kan man se pengene i toppen der, så tror jeg kører den lidt ned.
sådan der. Yes. Yes. Hi there. This is Bryony from Al. Det var godt, jeg fandt ud af, at man kunne lukke den mobil. Det er altså virkelig irriterende. Yes. Nu står den stadig lidt for højt, og jeg kan snart ikke få den mere tilbage. Så falder stativet ned bordet snart. Jeg ved ikke, hvorfor den er så mærkelig. Yes. Jeg kan også rykke den skærmen sådan lidt mere tilbage. Jamen, så må skærmen helt ude for enden af bordet her. Yes. Prøv lige at... Ja, men den kan nok ikke stå meget bedre nu. Jeg bliver nødt til lige at prøve at sætte. Jeg bliver nødt til at justere bare sådan skærmen sådan lidt. Eller ikke skærmen. Det er noget sludder, jeg siger tit. Mit videokamera, jeg bliver nødt til at prøve at justere det, så det er, man kan se det hele. De første mange videoer op, der står der jo simpelthen helt skæv. Yes, jeg har en bil nu. Og det her er lukket. Vi har allerede nogen her. Yes, så er det hvidt. Jeg kan næsten ikke læse det selv. Jeg siger min garage. Min garage er tom. Jeg skal stjæle 10 biler. Stop nu den mobil, mand. Det er, hver gang jeg skriver, så sletter min tekst. Yes, der er sket også, at man hører min, fordi min mus er blevet sådan mærkelig, at jeg skal rykke helt vildt. Jeg har været inde og kigge på min mus og settings, og jeg skal rykke helt vildt meget for at rykke min mus. Jeg kan ikke sætte den på mere, den står på max hurtigt. Det var godt nok hurtigt. Der er det rigtigt. Yes. Mus er blevet sådan mærkeligt. Jeg skal også have mig en ny mus, men alt det der rod med mine penge, jeg har altså ikke penge til at bare købe ting til 300-400 kroner. Det havde jeg engang, da jeg ikke havde de der online lån. Den er meget mærkelig. Det er også der, hvor man hører. Jeg gør sådan hele tiden. Det er simpelthen fordi, jeg bliver nødt til at løfte min mus. Det er irriterende, men jeg kan ikke gøre noget ved det, fordi jeg har ikke penge til at købe en ny. Det er en gamermus, det er en Logitech gamermus, jeg har til 200-300 kroner. Det er ikke sådan en lille billig mærkelig en. Men den er ikke god, jeg skal have en bedre. Men
Nå, det er super godt. Jeg er faktisk træt i aften, og nu kan jeg måske få fyldt min garage op sådan rimelig hurtigt. Det er simpelthen flink at komme med en masse biler, så jeg skal bare lige læse op og læse dem ind. Yes, det har man vist kunne høre hele tiden, det der med, at jeg kører med min mus. Det er Supermac Oracle. Købt mig ned her. Jamen jeg kan ikke stille anderledes af musen kører hurtigere, så det er ret meget irriterende, der er det. Den er blevet endnu værre nu i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Godt, der er også næsten 10. Super godt. Det er rigtig pænt. Tak til jer alle. Jeg er faktisk træt i dag, der er. Jeg havde simpelthen ikke tænkt mig måske at gå online, fordi det er ikke altid, jeg kan skaffe de biler, og jeg er faktisk træt, da er klokken 9:30. Det er altså super godt. Tak for hjælpen. Det er altid, så har jeg noget, jeg kan sælge af sådan lidt i aften og i morgen. Til jeg har sovet lidt. Startet stopur igen her. Der er de rigtige Ypermac Oracle 8000, det er meget fint. Ja, så skulle jeg bare have to garager til 20. Nok mange, de har skaffet så hurtigt. De har nogle gode biltyve. Score 10 biler på 5 minutter eller sådan noget. Det er godt nok imponerende. Yes, tak for det. Det er rigtig sødt af jer, fordi jeg er faktisk ikke oplagt til at spille i aften her. Så det er rart at komme online til sådan noget her. Yes, så kan jeg tage der 5 mere, så kan jeg tage en og køre i. Yes. Gallivant og baller der netop om i bilen. Yes.
Yes, jeg roser mig og siger, at det er pænt af alle sammen. Jeg er faktisk træt. Det var ikke, jeg havde faktisk ikke tænkt mig at gå online. Det havde jeg ikke. Men jeg har været online mange gange i dag, og siden i går så jeg, det må jeg så gjort næsten 7 gange, en gang hver time. Og jeg har simpelthen solgt en masse, det har jeg. Godt, 2 mere. Og en jeg kan køre i. Yes, tror ikke der er plads dernede. I min anden garage her. Yes. CO Nico. Yes. Nej, Nick. Han er Nick. Ikke Nico. Ikke Nico. Ja. All it takes is... So Netflix. Yes. Det er jo mange biler der. Caps lock op. Ja, få nu den på. Nej, caps lock. Yes, what now? Hvad så nu? Hvad skal vi?
Det var nogle fine biler. Som man desværre ikke sælger. Jeg må lige mine andre normale briller på her. Nå, lad os køre. Og jeg sidder elendigt som sædvanligt. Sådan her. Jeg er lidt træt i aften. Yes, jeg kører altid den motorvej deroppe. Tror jeg på at køre for sjov skyld den der bjergvej. Jeg kører ikke specielt godt, det gør jeg ikke, nej.